ikke at være personlig træner eller have arbejde inden for kost og motion for at være stærk og komme i form. Christina og jeg, vi har begge to helt almindeligt fuldtidsarbejde, vi har begge to kærester, vi har venner, veninder og stor familie, og vi kan stadig uden problem både lave videoer til jer hver dag og passe vores egen træning. Så der er ingen undskyldninger for ikke at lave de her 12 minutter om dagen og komme i den bedste form i dit liv. Hvor vi skal sparke først benet op, og så skal vi sparke det ud til siden. Så det vi gør, det er, at vi kommer ned på alle fire, placerer underarmen i gulvet og albuerne lige under skuldrene. Herfra så har vi fødderne forholdsvis tæt samlet, spænder godt op i hele kroppen, og sørger for, at vi har en helt lige kropslinje. Det vi skal holde øje med her, det er, at vores enden ikke hænger nede, eller strider for højt oppe. Det skal være nede her aktivt og spænde godt op. Herfra så løfter vi først det ene ben, hvis I kunne mærke det rigtig godt i ballen. Herfra kommer det lige ned og markerer vi gulvet. Og så igen i strakt ben sparker vi ud til siden, mens vi cruncher godt sammen her. Ud, tilbage igen, og så gør vi det samme på modsatte side. Hvis det bliver for hårdt at stå hernede, så kom op på strakte arme der lidt lettere. Igen mærk rigtig godt efter, at I kan mærke det både i ballen og i siden i det, I sparker og løfter med benet. Sidste udkald, der kan vi enten komme ned her, løft op, ud til siden, og igen løft op og ud til siden. Men som altid, prøv nu den hårdeste version først. Jeg ved, alle af jer kan minimum tage en af den hårdeste version her nede på underarmene, så gå videre til at komme op på strakte arme, og i værste tilfælde, så komme ned på knæene. Så vi nok kan høre på mit åndedræt, så for den her øvelse virkelig pulsen op at køre her. Det vi skal koncentrere os om i den her øvelse, det er faktisk, at vores overkrop den bliver på det samme sted hele tiden. Så det er vores ben, der rykker, og det er vores arme, der rykker. Så det vi starter med, det er, at vi tager det ene ben ud til siden, bøjer det modsatte, skyder enden lidt bagud, kommer ned med højre arm til venstre fod. Herfra sætter vi af, spænder godt op i maven, prøver at have en rettet lige ryg. Skift ben, så det modsatte ben kommer til midten. Overkroppen bliver, så vi skifter ben. Venstre arm går ned til højre fod. Og herfra så hopper vi op igen. Bliver kroppen på stedet. Skifter benet ud til den modsatte side. Så tager vi den højre arm, bokser ind foran dig selv. Twister. Strækker armen ud. Spænd godt op i maven. Kommer tilbage og igen skifter. Så modsatte ben kommer ud til siden. Og igen twister med modsatte armen. Tilbage til midten. Overkroppen bliver stadig på stedet. Og så laver vi to knee jumps, lige efter hinanden, og så igen ned og rør, skiftevis, ud til siden, skiftevis, og to knee jump. Prøv lige stille og roligt øve frem, eventuelt inden I går i gang med at sætte timeren på den her workout, så prøv lige den her rutine igennem, hvis I ikke har prøvet den endnu. Bare lige så I får den ind, så I står og bruger jeres de her 50 sekunder med at stå og fumle med den. Det I kan gøre, hvis der den bliver for hård, så kommer I bare så langt ned som overhovedet muligt, så hvis I ikke kan komme helt ned til gulvet, kommer vi bare så langt ned, kan eventuelt ned til knæet, modsatte knæ, hoppe op, bokser, ind til midten, og så hopper I bare så højt I kan, eller laver så høje knæhop I kan. Den tredje øvelse, vi ser igennem, det er to gange shoulder push-ups med to gange feet clap. Og jeg starter lige med at forklare den her shoulder push-up. Så det I gør, det er, at I kommer op på alle fire, har en ret bred afstand mellem jeres hænder, så kommer I frem på tæerne og læner vægten forover, så I kommer med alt jeres vægt frem på hænderne. Herfra, så kommer I direkte med hovedet ned i gulvet. Så kom godt bredt ud med armene, hvis I kunne mærke det her rigtig godt i skuldrene. Hvis I ikke kan det, så læner jeg endnu mere frem forover og god vægt på hænderne her. Dem laver I to af. Og derfra,
ryggen frem forover, sæt af på fødderne og klap den sammen op i luften. På den her måde. Knald gerne blødt og spænd rigtig godt op i maven, når I laver den her øvelse. I kan justere sværhedsgraden i de her shoulder push-ups ved at få vægten tilbage på jeres fødder, så I faktisk kan løfte armene fra gulvet. Så I kan enten have benene strakt, eller I kan have dem bøjet. Det er sådan set lige meget. Gør, hvad I føler jer bedst tilpas med. Så nu har jeg vægten tilbage på mine fødder, så jeg fjerner en del vægt fra mine arme her, så det gør det meget nemmere. Herfra så kan I enten, hvis I ikke føler jer tryg med den her, så bare hoppe op to gange og igen kom tilbage, få vægten på fødderne og lav de her to shoulder push-ups. Den sidste øvelse, jeg har til jer i dag, det er en tricep dip med en toe touch. Så bare skal I lige bruge en sofa, et bord, en stol, hvad I nu end har. Så det I gør med det her tricep dip, det er, at I starter med at sætte jer på kanten af sofaen. Så sætter I jeres hænder lige ved siden af jeres hofter, så fingrene de peger lige fremad, og albuerne peger lige tilbage. Herfra så løfter I så inden fra sofaen, kommer ud. Og så når I går ned i den her tricep dip, så skal I være fokuseret på, at jeres albuer går lige tilbage. Og de går sådan her ud til siden, så hold dem, sådan så de kører ned langs jeres side, i det kommer ned. Måden det er at justere den her tricep dip på, det er, nu længere væk jeres fødder er fra jer selv, nu hårdere bliver den. Nu tættere den er på, nu mere vægt får I også på jeres fødder, så nu nemmere bliver den. Når I så her har taget en tricep dip, kommer op, så tager I lige og sætter den ene fod i gulvet, den som I ikke skal løfte, og så tager I modsatte arm og ben krydser over, sætter foden i, eller hånden i gulvet og sofaen igen. Det var noget sludder. Kommer ned, tager en ny tricep dip, sætter modsatte fod i gulvet, krydser over, spænder godt op i maven, og så fortsætter I faktisk. Hvis I har svært ved at holde balancen i det, I skal op og lave den her toe touch, så igen, så juster med jeres fod. Hvis I kan tage den her udefra og holde balancen, så er det super cool, men ellers så bare sæt den ind under jer selv her. Nu tæller den på, at nu nemmere bliver det. Så her bare krydser over, eller bare kommer så langt vi kan, eventuelt bare lige rør jeres knæ, og så fortsætter I bare derudad. Det var alt, vi havde for jer i dag. Christina, hun er klar til jer med ugens sidste workout i morgen.